Den 21. juni, der fylder Schlosserberg 20 år. Og der starter det hele klokken 10 hernede, og der kommer til at ske en helt masse ting den dag. Det, der kommer til at ske, som jeg synes er rigtig sjovt, det var sådan en del, jeg selv kom med, det er, at da jeg var knægt, og jeg bad derude i det udendørs, det er rigtig mange, der kan huske, at det var der, der havde vi mummes grill, der lå lige heroverfor. Og der kunne man komme over og få krasser for 5 kroner, og du kunne købe kokke for en 5'er. Den dag, der genopstår mummes grill, godt nok bare i telt, vi stiller op her med det her mummes grill, og der kan man også købe krasser og kokke for en 5'er den dag. Yderligere med, så laver vi et telt herude, hvor der er udstilling omkring, hvordan man byggede det hele op i sin tid, hvordan det kæmpe hul, der var herude. Og så er der simpelthen udstilling på, hvordan det er bygget op, og hvordan det har set ud igennem årene. Den har været blå, den her bygning, blandt andet på et tidspunkt. Efter det så sket, så har jeg taget fat i byrådet, det er også borgmester dernede. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at lave en vandpolokamp, og den var han helt med på. Der gik 4 timer efter, at jeg havde ringet til ham, om han havde lyst til at stille op hernede med byrådet. Og så ringte de og sagde, at de havde sat hold. Og jeg ved, de går rigtig meget op i det. De har blandt andet fået lavet nogle t-shirts og noget. Og tror så, at de skal vinde den dag, men det gør de så ikke. Derefter så har vi frokostjazz nede på terrasse med nogle griller og noget, hvor man kan komme ned og grille og feste med. Vi har en af det her Jes, der laver stort show inde i handen for børnene med Hulk og Spider-Man og Batman og alt muligt kommer ind, og der er klovene inde i handen, som han så går rundt med, og man kan blive fotograferet med alle de her figurer. Så en af os rigtig gode samarbejdspartner, Premiere Is, de har sponsoreret gratis is til børnene den dag. Og om eftermiddagen, der har vi en vandpolokamp opvisning hernede også. Så kom ned og vær med, kom ned og fejre det her fantastiske hus, vi har her. Det bliver 20 år. Efter den efterårsfødselsdag den 21. juni, der har vi jo den 22. juni, og der er der kæmpe krammermarked hernede på den her græsplæne. Der kan man tilmelde sig, komme herned med sin trailer og hvad man ellers har derhjemme, man gerne vil af med. Det koster 100 kroner, og så stiller man ellers det hele op hernede. Og så kører vi så en krammermarked i dag, hvor vi også har nogle Tivoli-park inde. Man kan købe pølser og øl og is hernede. Der er hopperborg til børn, og så vi laver sådan en dejlig festdag. Det er selvfølgelig i forbindelse med vores fødselsdag, at vi kører videre. Den dag vil der også ske noget specielt. Vi har købt sådan 3 meget store svaner, cykelbådsvaner, som vi har fået lov til at sætte ud på søen. Og dem kan man så leje her hver dag frem til den 1. september. Så der kan man komme ud på søen og sejle på de her store svaner og så se det hele udefra. Og det er utrolig smukt at se det. Slottet udefra og generelt at se ud på søen og så kigge ind. Det er første gang, vi har fået lov til det og sætte det ud. Den 23. der fortsætter vi stadigvæk. Der har vi jo Sankt Hans hernede, som vi er kendt for. Vi har rigtig mange mennesker hver år, og det kommer der sikkert også i år igen. Hvor vi har bål ude på søen. Vi har store telt op, hvis det skulle give dårligt vejr. Og der er selvfølgelig også live musik, som der plejer at være hernede. Og der er igen mulighed for at købe vores sommer ved søen pølser og fejøl og alt det, der hører til. Og der er selvfølgelig de her 10-12 bålstager til børnene, hvor de også kan komme ned. Og der er også hoppeborg, og der sker også en hel masse den dag. Så kom ned, det er en festivalsweekend, vi holder, fordi vi bliver 20 år, og det vil vi gerne fejre en hel weekend sammen med byens befolkning. Så kom ned og vær med.